og så holde den bange tæt på. Altså det kunne man godt. Man kunne sikkert også bare modificere den her til, at det her det passede på en eller anden måde. Ja. Altså jeg vil sige, at hvis man kunne få denne her holder til at sidde direkte monteret på... På sugekoppen på den led der. Ja, deroppe i. Ja. Det kunne man jo nok egentlig bare gøre allerede nu, bare med nogle spændskiver på en eller anden måde. Og få det spændt ind. Mhm. Fordi hvorfor næsten have det her i midten her? Det var for netop at give det noget... altså, det har også lidt mere frirum, han har sagt, til andre konstruktioner og sådan noget. Det har nok også noget at gøre med, hvordan vi tester alle de her ting, for vi har haft dem på gud og enhver bådtype. Ikke? Og for eksempel på 470'erne, der har der for eksempel været en kant, vi skulle ud og opbruge her. Det her ville jo være lidt mere elegant. Ja. Så vi kan nok bare have den der langt ned og med en større sådan en. Det er lige før, hvis man... kan man ikke... hvis man sætter noget afstand til den. Jo, så kommer man jo aldrig til at bruge den her. Den lille løsning, så vil det passe i her. Men ja, ellers så skal man jo så bare sørge for, at ja, det her, at der faktisk er huller i det her, sådan så at man faktisk også kan skyde den her ind i det. Selvfølgelig. Så sidder de bare på ydersiden derude, når de ikke sidder dernede. Ja, lige præcis. Så er den her bare inde midt i konstruktionen, så er der måske et hul, eller det kan man måske fylde op med en spændskive eller et eller andet. Ja. Altså faktisk du har to muligheder i samme hængsel, ikke? Ja. Både arm og uden arm. Ja, lige præcis. Ja, det vil være sweet. At selve minimalløsningen her holder sådan her så. Men så skal vi faktisk have flyttet øjet om på bagsiden igen for at få den der afstand der. Fordi vi har flyttet den her om på den side der. Okay. Så den faktisk er plads til den her på en eller anden måde. Ja. Lige helt, hvordan er ikke så god, men vi kan jo tegne på det, vi har 3 dimensioner. Ja, og, men det er jo selvfølgelig kunsten er jo... Og helt sikkert, og det problemet er bare, at det her skulle vi jo have haft